Har du i hvert fald søvn eller hvad? hvad læser du? Vi fandt bedre fyre for at se Valgano, som er en direktør for Spækblokke. Griner? Han var altid oppe i skæld for ham, du er altid oppe og komme til. Han er ved fyre. Nice. Filmer du? Nej. Gør det? Nej. Okay. Jeg elsker bare at kigge på mig selv. Nå. Nice. Det er sådan en hobby, jeg har. Fedt. Hvorfor har du The Voice? Er det ikke sådan noget 14-årig pige? Så du siger 14-årig pige. Det er godt være. Og så er det fandme over. Så vildt ud. Det lyder sådan god ellers, men det lyder ikke som noget ellers. Nå. Er det fint? Ja. Studio Killers. Jeg skulle aldrig have den over for dig. Fuck, det er fedt lavet. Ja, det er det. Det er noget for dig, hva'? Ja, det ser jeg. Så ham der. Fuck, det er en fed musik, det. Det er bare ikke særlig fedt musik, synes jeg. Der var et overdrevet på det. Ja. Det minder meget om tættere på himlen. Ja. Så det? Det er det bedste smartphone. Ja. Det er det bedste smartphone. Nå, den har jeg set. Noget, man skal have plus for at se et eller andet, eller sådan noget. Okay. Det er langt ud. Smartphone, så er der iPhone, er det ikke engang det, skal også en smartphone. Hvad? iPhone er også en smartphone. Ja. Det er slet ikke nogen af det, Nej, jeg har godt set et langt ude. det ser ikke, det er det bedste, jeg har. Det er også testet. Swagger. Hvad er du til dig selv, eller hvad? Nej, jeg er på det der. Nå, nice. Åh, shit, man. Jeg er grimt, det der. Woohoo! Ja, jeg har fået iPhone 4! Hvad fanden skal jeg få? Woo! Vi ses. Så jeg går ind her og siger til dig. Vi ses. Vi ses. Smart. Så lægger vi på lur. Og sådan er det der halvskolepiger, vi står på der Knæpper ved dem. tæver vi dem. Og så knæpper vi dem. Det skal også rigtigt. Jeg kan ikke sige det på dig selv. Nå.